Og der er jo altså mange, der står i kø for at komme til herude. Jamen, jeg kan godt være enig med at sparke. Det er pissehøjt. Men de kommer til at være det dobbelte værd, når de står færdige. Altså, i virkeligheden må jeg ikke sige det, men jeg har selv købt en af dem, der ligger derovre på vest. Vi tager guldkortene. Det synes jeg altså, drengene må til. Jeg lyver og snyder og taler kassen på det. Nogle gange ville jeg sådan ønske, at Malene stadig var her, så hun kunne tage med og bede om at holde op med at være sådan en kold skid. Jeg vil ikke tale om Malene. Du blev der 70 i sidste måned, kunne du? Jo. Kunne du have lyst til at mødes? Nej, det har jeg ikke lyst til. Tag flasken med dig. Jeg kan ikke løse det her mellem dig og far, det kan jeg ikke. Skål. Hvorfor tager du ikke og går hjem og sover din tabernak? Kæmpe svin! Der har været slagsmål. Den ene er død, og den anden det er dig. Jamen, jeg har ikke gjort noget. Er jeres mor hjemme? Klokken 05.23 blev Allan Michael Nielsen erklæret død. Hvornår kan du få mig ud? Når det nu endelig skulle være, så har du altså valgt den rigtige. Er en strafferattest, der er lang som et ondt år. 2 tilfælde af hustruvold. Der er ikke nogen sag. Det er sgu bare lukket ham ud. Det skulle lige før, vi kan få noget positivt ud af det her. Nu har 2 små børn. Jeg ved godt, det er skide hårdt lige nu, ikke? Men sådan en type som ham, han var alligevel kørt galt, eller død af leverkræft, inden han var blevet 50. Bor du så her? Nej. Hvad lever du her så? Hvad hed han? Ham du slog ihjel. Hvad? Jeg vil ikke have hans penge. Hvad nu, hvis han vil give dig 1 million? Det er 9 millioner, det er alt, hvad du har. Jeg tjener nogle flere. Vil du give hende et hus? Måske skulle du prøve at snakke lidt med psykolog. Kan du gemme de der analyser, så du kommer ned i fedmeklubben sammen med Marie? Du er det koldeste menneske, jeg nogensinde har mødt. Farvel, Ulrik. Han er jo bare ked af det.